Ruth har skrevet flere bøger. Hun har været med i kommunalbestyrelsen på Samsø. Og i 2021 skrev hun den første julebog. Og lige nu så har hun skrevet bog nummer 2, som kommer til oktober. Ruth, du er en fantastisk ildsjæl her på Samsø. Skriver bøger og aktiv alle mulige steder. Og nu har du lavet, eller er ved at lave, bog nummer 2. Hvad var den første? Nej, det er bog nummer 5. Ej, men det er jo det, jeg siger. Den her serie om ungerne fra Nordby. Ja. Og det er faktisk lidt sjovt, fordi den her udkom jo i julen 21, der var du også herovre. Og der er jo en historie her i, hvor den gård, der står bag ved os, den brændte ned. Det hører vi en historie om. Og vi hører også om dyvelstenen, som jeg sidder på her. Og i den her bog er der også en lille historie om de underjordiske. Og det skal jeg fortælle og læse en lille smule op om lidt. Men ja, det er min femte bog, og de sidste to har været om børnene i Nordby. Og der er 3 børnebøger og 2 voksenbøger. Den ene, ved du godt, den var jeg nødt til at lave til en voksenbog, for den hedder Erotisk ABC for voksne, sex på Samsø. Og den anden, den handler jo om gastronomiens fantastiske udvikling her på øen. Og det er jo pragtfuldt at have fået tid til at skrive så meget mere nu, hvor jeg ikke længere er politiker. For det var jeg jo sidst, vi så hinanden. Men det er slut med det, og nu skriver jeg videre, men ikke på en børnebog. Jeg skal lave en voksenbog, og det er tys, hvad den skal handle om. Og man skal ikke snakke om sine inspirationer, så er det ligesom om, de fordufter lidt. Der er noget særligt med den her sten. Hvordan er den kommet hertil? Jamen, det er jo sådan med sten, at de har alle dage været der. Og den her sten, den kalder vi brødstenen, fordi man offrer brød til den for at få hjælp af de underjordiske. Det er også sådan, at man må ikke flytte stenen, men der boede engang en nære i bonde over på Dyvelsgården. Den hedder nemlig også Dyvelstenen eller Djævelstenen. Og han synes, den lå upraktisk i forhold til at pløje, og så ville han have den flyttet. Og så skete det jo lige præcis det, der var blevet forudsagt. Der blev ildebrand i landsbyen, og 7 gårde brændte ned. Så den skal ikke flyttes. Der er også noget med, at hvis man rører den, eller sætter sig på den, så går det galt lidt. Nej. Den er meget venlig overfor folk, der kommer og klapper den. Og jeg har brød med, det må du ikke glemme. Nej, og det skal vi se nu. Ja, det skal du lige høre lidt nærmere om. Der er en lille optakt til det. Altså, den næste bog, den fortsætter jo, hvor den her slap. Og den her, den slutter jo til jul 1959, og så starter vi i februar 1960. Og så følger vi børnene, som vi allerede har mødt her i, plus et par nye kammerater, hele 1960 igennem. Og det betyder, at Sofie og Clara, de 2 piger i bogen, som blandt andet er mig og min veninde fra den gang, som sådan er fiktive, men lidt rigtige alligevel. Vi skal starte i skole nede i Nordby. Det er det, der hedder Forskolen, som lå lige over for klokketårnet. Og så når vi frem til det øjeblik, hvor de 2 piger har været ude med en uartig dreng og stjæle æbler ved et skur på en vej herovre bagved, hvor man efter sine børn har troet på, at der boede en heks. Og hun havde knive i strømperne, hun havde børn, og hun havde lys. Hun sad bare og talte sine penge derinde. Og Viggo, den frække dreng, han stjæler æblerne og kommer løbende ud til pigerne, som holder hans cykel. Og så cykler de ind til byen, mens de råber, heksemutter med det gule grønne hår, heksemutter med det gule grønne hår. Og hjerterne pumper, og de er frygtelig bange for, at hun skal komme efter dem med kniven i strømpen. Heldigvis så kommer de hele ind til byen, og så siger Viggo, nu skal vi smage æblerne. Og så viser det sig, at de er grønne og sure og fulde af orm. Og så siger han, åh gud, så har heksen forhekset dem. Så skal man drikke mælk, og så spurgte han hjem for at redde livet. Og pigerne går ind til Ane, Nordenby, og får et glas mælk. De tør ikke sige hvorfor. Men de er så heldige, at hun forærer dem noget brød, fordi du kan nok huske, at Clara har jo fået en hest, og den er blevet født her i foråret. Så hesten får lidt brød med hjem, men det brød tager de så op til brødstenen med for at bede om hjælp. Og det skal du se nu, hvordan det foregår. Da Clara og Sofie kom ud fra Ane Nordenbys gård, hvor de havde fået mælk mod giftstofferne fra heksens forheksede æbler, var de klar over, at de havde brug for hjælp.
Clara, sagde Sofie. Men nu heksen, mor der med det guldgrønne hår, kommer efter os med sin kniv, fordi hun har set os, da vi huggede æblerne. Åh, der er kun én ting at gøre. Brødstenen, de tager op mod Issehoved og finder den store dyvelsten. Og så tager de noget af det brød, de fik af Ane til hesten, og så lægger de det som offer. Åh! Så går de tre gange rundt om stenen, mens de siger, hjælp os! Hjælp os mod heksemutter med det gule grønne hår! Hjælp os mod heksemutter med det gule grønne hår! Og hendes kniv! Og bagefter så går de tre gange baglæns! Heksemutter med det gule grønne hår! Hjælp os mod heksemutter med det gule grønne hår! Hjælp os mod heksemutter! Og hendes kniv! Og så er problemet løst! Pigerne har klaret det! De har ofret til brødstenen, og de underjordiske hjælper altid mennesker i nød. Bare du giver den brød. Allerede nu begynder de så småt at tænke på jul. Dengang, hvor der var corona på Samsø og resten af verden, der tænkte de to Larser i Nordby, hvad kan vi gøre for befolkningen? Og de begyndte så at lave frokoster, som man kunne få og nyde mere eller mindre alene. Nu har de fortsat med at have åbent, og det er nogle dage, hvor vi andre vil have fred og ro. Det er juledagene. Åbent hver dag kl. 12 til et frokost. Lars, I er jo ufattelig friske. I julen, hvor det er, vi alle sammen går og hygger os og slapper af osv., der gør I, at lokalbefolkningen kan komme herned og få en julefrokost. Selv juledagene. Ja. Fortæl, hvornår har I har, der er åbent, og hvad der er på julebesøgningen? Vi har åbent alle dage. Det har vi faktisk alle dage hele året rundt. Vi har lukket første nytårsdag. Ja, det er fordi, vi har tømmermænd. Men ellers i juledagene har vi åbent den 24. fra 10 til 14, hvor vi laver sådan en juleplatte, som du sagde, ja. Og så den 25. og 26. også. Men selvfølgelig også, ja, vi har den faktisk fra den 3. november og frem til efter jul, okay. Når folk ikke gider at spise mere julemad. I har et kæmpe udvalg af alt muligt med himmel og jord. Og hvis de kommer og køber noget, som skal bruges til julegave, så pakker I det rigtig pænt ind. Ja, vi har fået lavet sådan et genoptryk af et blad, som hed Jul på Samsø, som udkom første gang i 1945. Og det har vi fået trykt som gavepapir, så det pakker vi det ind i. Og så er der en julekalender. Ja. Efterhånden så er der 100 forskellige julekalender. I de gode gamle dage var der én, ja. Og det var sådan en pap. Men nu er det en meget spændende julekalender for alle. Hej! Hej. Det var Ole. Det er vigtigt. Jamen, det er sådan en rundtur i vores butikker, rundtur i de samske specialiteter, som vi laver med 24 gaver, så der er en til hver. Og bliver det så pakket ind med nogle låger, eller er det... Nej, man skal pakke op selv. Men der er ingen låger. Vi pakker den i sådan en fin... ja, det er faktisk en kaffesæk, som jo ligner julemandens sæk, som vi pakker den ind i. Og så kan man dykke ned med hånden og hente det gave, man... For nogle år siden, der var der corona. Ja. Er det fuldstændig overstået her på Samsø? Ja. Det føler jeg, at det er. Faktisk kan man sige, at hvis der er noget, der ikke er overstået, så det der med at holde åben den 24., 25. og 26., det kom efter corona, hvor jeg tror, at rigtig mange virksomheder, specielt mindre virksomheder, var lidt presset, og så tænkte vi, at det var bedre at tage et par fridage i januar, end at så holde åben de der dage, hvor der jo trods alt er en del besøgende på øen, som overbesøg familie og venner og benytter deres fritidshuse, og os, der bor, har måske også besøg udefra. Derfor så tænkte vi så... Så det var egentlig en efterfølger på corona, at vi valgte det. Men coronaen er, ligesom det er alle andre steder, lagt i baggrunden. Ja. Så det var en service, der startede op og blev en tradition? Ja, det var det faktisk. Ja. Fanden så også, at vi fik noget at lave, så er vi nødt til at gøre det igen.
Når man kommer til Samsø, så det første, man bør gøre, det er at gå ind på turistkontoret og hente inspiration. Der er rigtig, rigtig mange ting, man kan opleve. De har 4 forskellige hæfter, og så har de også et specielt hæfte med ruter, hvor man kan gå eller cykle. Nikolaj, når man kommer til Samsø, så er der mulighed for enten at cykle rundt eller gå rundt. Og der har I lavet nogle forslag til dem, der kommer herover. Ja, vi har lavet en lille folder med 6 forskellige ruter, hvor man kan køre rundt på Samsø. For der er mange, der kun kommer til Salvi eller ind i Ballen, cykler op til Nordby og til Ballen eller Salvi, og så kører hjem igen samme dag. Og det er jo ærgerligt, fordi man kan virkelig se meget rundt her på Samsø. Blandt har vi jo 22 forskellige landsbyer, hvor man kan stjære cyklen og gå rundt og opleve, hvad der har været før. Se små boder, handle i de her små tøjbutikker, vi har. Så vi håber virkelig, at der er flere, der har lyst til at komme over. Hvor meget overnatning er der undervejs? Fordi hvis man skal slæbe rundt på et telt, så kan det godt blive lidt af en sej tur. Vi har jo, i forhold til hvis du kommer i telt, så har vi jo en campingplads oppe i Nordby. Vi har en på Elvi Campings på midt på øen, og så har vi Ballen af Strandcamping og ned i Koldby. Så der er jo masser af plads, hvis du har telt. Og ellers så har vi overnatningssteder, både bed and breakfast rundt omkring på øen. Vi har overnattende steder her i Tranebjerg, vi har overnattende steder i Ballen og også i Nordby, hvis man er med til hoteloplevelsen. Og der er det jo, selvfølgelig i højsæsonen er det godt at være ude i god tid, men ellers har vi altid plads. Det er et tilbud. Du er i gang med endnu et. Ja, vi har fået en støtte fra den nationale pulje, hvor vi skal lave et cykelknudepunktsnetværk, som gør det mere op til turisterne selv og planlægge deres rejse. Så i stedet for, at man cykler fra Ballen til Tranebjerg, så kan man kigge på det her cykelknudepunktsnetværk, som i første omgang bliver digitalt, og så planlægge sin egen rejse, så man for eksempel kan tage en tur ud til Bedsterev, før man kommer ind til Tranebjerg, eller man kan køre ned forbi Vestborg Fyr, før man kommer herover. Ja. Hvornår er det tilbud færdigt? Det skulle gerne være klar i starten af det nye år. Og så kommer der nogle skilte på, og det ved vi ikke helt, hvornår de kommer. På Samsø sker der noget 365 dage om året. 2-3 gange om dagen. Der er masser at opleve på Samsø. Det er der. Og derfor skal man jo altid være klar til at... Eller kan man altid komme og kontakte turistinformationen her i Tranebjerg, som er åben hver dag. Nu er du åben. Hvad er muligheden for at få arbejde herovre? Det er jo lidt forskelligt. Det kommer meget ind på, hvilken uddannelse man har. Men vi har mange, der bliver iværksætter herovre. Vi har altid brug for folk, der har hænderne skruet ordentligt på. Og så har vi også en del, som hvis I ikke arbejder i kommunen, så kan få arbejde inde i Aarhus og tager vores hurtigfærge, som jo også er nemmere at tage. I Vejdirektoratet, der sidder der en medarbejder og projekterer Kattegat-forbindelsen. Nu har jeg i dag fået at vide, at der faktisk sidder 300 medarbejdere og projekterer. Og så er der alle de mennesker, der er imod, at man ødelægger Samsø, at man ødelægger Røsnæs og at man ødelægger Jylland. Peter, i Vejdirektoratet, der sidder der en akademiker og laver nogle store planer for en Kattegat-forbindelse, som man både i Jylland, på Samsø og på Sjælland siger, den vil ødelægge alt. Du er formand for en forening her på Samsø, og I er imod en Kattegat-forbindelse. Hvorfor forstår politikerne og den embedsmand det ikke? Ja, først så vil jeg sige, at det er jo ikke tale om én embedsmand. Vi har en opfattelse af, at der sidder omkring 300 mennesker i Sund og Bælt og i Vagt, direktoratet og i ministeriet og arbejder målrettet mod at lave et projekt, der koster 200 milliarder kroner, og som vil betyde, at en væsentlig del af Danmarks flotteste kulturlandskaber bliver ødelagt. Samtidig har vi i de 5 foreninger i Danmark, som har rubriceret sig under overskriften Nej til en Kattegat-forbindelse, vi har den grundlæggende opfattelse, at teknologien gør, at vi i løbet af nogle meget få år vil have en helt anden måde at bevæge os på, og vejenes kapacitet vil blive forøget, så vi mener slet ikke, der er brug for en Kattegat-forbindelse. Det er lidt modsigende, fordi
politikerne vil gerne have, at der kommer mennesker, beboere til Samsø, og samtidig så vil de splitte den op, så der bliver to halvdele, og så med tog og motorvej igennem. Hvordan kan man ændre politikernes opfattelse? Jamen altså, vi tror jo generelt, at tiden arbejder for, at tingene bliver mere og mere i vores retning. At lave et projekt til 200 milliarder i en tid, hvor vi alle sammen gerne vil bryste os af at være grønne, og endnu mere grønne år for år, der giver det jo ikke mening at bruge 200 milliarder på at lave en forbindelse, som vil være klimabeskadende. Den vil udlede endnu mere CO2, så det giver efter vores opfattelse slet ikke nogen mening. Så derfor siger vi jo grundlæggende nej til det her projekt. Ser vi på isoleret set et Samsø-perspektiv, så er vi jo selvfølgelig interesseret i, at der kommer både turister og der kommer flere borgere til øen, og det er en udvikling, vi er inde i allerede uden en Kattegat-forbindelse. Så vi har den grundlæggende opfattelse, at en Kattegat-forbindelse, hvis den kom, så vil de mange turister, vi har glæde af hvert eneste år, og de har glæde af os, de vil sige nej tak, fordi forestil dig, at der kommer 37.000 biler på tværs af Samsø hver eneste dag, så vil en stor del af de trafikanter lige lave et smut af, køre rundt på Samsø i et par timer, beslaglægge vores veje og i øvrigt ikke lægge en krone her. Så det er vi ikke interesseret i. Apropos beboere, du er politiker, og I arbejder for, at der kommer flere, der bosætter sig og arbejder her på Samsø. Hvad gør I? Jamen altså, vi arbejder målrettet i kommunalbestyrelsen i samarbejde med forvaltningen og de mange frivillige organisationer på at understøtte, at vi på Samsø bliver så attraktive som overhovedet muligt. Og det vil sige, at vi gør alt, hvad vi kan for, at de nye familier, der er kommet til øen, de får den bedst tænkelige daginstitution, de får den bedst tænkelige skole, og at vi til stadighed har et plejehjem, der gør, at man også kan bosætte sig på Samsø og forestille sig at blive gammel på øen i trygge rammer. Under corona var der mange mennesker, der købte hund og hus på Samsø, og det var jo helt ideelt alt sammen. Men så lige pludselig så forsvandt coronaen, heldigvis. Ja, vi havde jo den oplevelse, ligesom både Fanø, Læsø og Ærø, at vi under coronaen oplevede en meget, meget betydelig tilstrømning af borgere til øen. Og det tror vi har noget at gøre med, at man under corona fik et syn på, at det at bo i en stor by med de mange mennesker med smittefare, at man søgte ud mod det nære miljø, hvor man kunne få fred og ro. Og det er jo lige præcis det, der er på Samsø. Der er fred og ro. Og så er der jo, som vi heller ikke skal glemme, der er et mørke på Samsø. Altså jeg vil sige, når man har set, hvor mørkt det er på Samsø en februarnat, så har man set lyset. Virksomhederne vil jo også godt have medarbejdere herovre, og så er det, de kigger ned til kommunalbestyrelsen og tænker, hvorfor laver de ikke nogle boliger til vores medarbejdere? Vi har jo for eksempel for ganske nylig i brug taget en lang række boliger, som gør, at en række af vores ældre borgere har, som måske været enlige, har boet på en stor gammel ejendom. De er flyttet ind i den her mindre seniorbolig, og det har betydet, at vi har frigjort nogle boliger, hvor der kan flytte en familie ind med 2, 3 og 4 børn. Så vi gør meget allerede for at tiltrække folk og også kunne i stigende grad sikre dem en bolig. Virksomheder på Samsø, de er flinke til at tage lærlingen, så skal de over til Aarhus og gå i skole. Hvordan får man dem tilbage? Ja, det er et af de lidt større udfordringer, som vi har på samme måde som flere af de andre øer, at der er nogle bestemte aldersgrupper, ungdom frem til 25-26 år, hvor det er svært at få dem tilbage til øen. Men der arbejder vi målrettet mod at give nogle tilbud til dem, der er lærlinge og dem, der ikke er i det akademiske miljø, og forsøge at få dem til at få en oplevelse af et fællesskab i dagligdagen, som gør, at det er mere attraktivt at komme tilbage til Samsø tidligere. Og det arbejder vi målrettet mod, og det håber vi i løbet af nogle år kan give en positiv effekt. Gymnasierne og tekniske skoler, de laver noget, der hedder campus, hvor det er, at de unge mennesker kan komme ned på kryds og tværs af hinanden og få nogle oplevelser og få en fredags sodavand.
Ja, det er jo svært at lave noget på Samsø for 100-150 unge hver fredag til en gang vejr og god musik. Det har vi svært ved at hamle op med, men vi håber, at vi med nogle andre tilbud, blandt andet vores hurtigfærge, kan skabe en situation, hvor nogen vil bo på Samsø og studere i Aarhus og omegn og få det til at fungere. Men det tager tid at få folk vendet til den tanke. Og de studerende har jo grundlæggende den opfattelse, at de skal bo så centralt som overhovedet muligt, så de ikke skal bruge 5 minutter på transport. Men de kan jo lige så godt øve sig en lille smule her i livet på at bruge tid hver dag på en eller anden form for transport, fordi de fleste vil jo opleve senere hen i deres arbejdsliv, at det er noget, man meget svært kommer udenom. På Samsø er der 2-3 ting hver eneste dag, 365 dage om året. Ja, det er der. Man kan sige, at vi er jo en ø med 150 foreninger, og det betyder jo, at der er en masse frivillige og masse aktive her på øen, som hele tiden skaber nogle overskrifter i form af kunst eller fritidsaktiviteter, i form af sport eller kortklubber eller hvad det nu kan være. Det er ekstremt udfoldet her på øen, det må jeg sige. Det er imponerende. Og hvis man kommer med færgen og er i tvivl, så kan man gå ind i Tranebjerg på turistkontoret. Der er der hjælp at hente. Det er der. Det er der. Vi har en turistinformation og i det hele taget en forvaltning på det her område, som er aldeles velfungerende og som spytter pjæser ud for den ene og den anden by omkring aktiviteter og hvad ved jeg. Så kom og besøg vores turistinformation, så får I hurtigt et overvældende bud på, hvor meget I kan bruge af jeres tid på øen. På Samsø er der kastanjefestival, og man gør rigtig, rigtig meget ud af det. Man lukker hele Nordby Hovedgade, og så er der 30 forskellige boder. Lars, kastanjefestival. Ja. Det er og plejer at være en kæmpe fest. Hele gaden og hele området bliver lukket af. Hvad sker der? Jamen, jeg synes faktisk, skal vi ikke lige have en kort historie om dengang Birgit og Hanne, de tog til Ardèche i Frankrig, og det var dernede, de oplevede det. Og det synes de ville have med hjem til Samsø. Så det startede i det små helt fra start af, og det har jo så vokset sig større. Blandt andet står jeg nu med de første danske spisekastanjer her i hånden. Men det er 30 boder med også lidt andet end kastanjer. Men inden for kastanjeverden har vi ristede kastanjer, og vi har salg af danske spisekastanjer, og så er der kastanjetræer, og så er der alt muligt andet, lige fra tang til, ja, jeg kan næsten snart nævne alt, hvad hjertet gebærer. Der kommer folk med friske grøntsager, og så alt muligt forskelligt. Og I har været virkelig kreative. Der er kastanjer i over 20 forskellige ting. Ja. Vi har flødeboller med kastanjer, og så laver vi sådan nogle, ja, det ligner sådan en Napoleonshat med kastanjer. Så har vi kastanjelikør, kastanjesirup og kastanjesnaps. Så skal vi lige tænke os om. Og mens du tænker om, så kan vi fortælle, at I har en plade også med kastanjer. Ja, der er kastanjepaté på, og der er en vild salami med kastanje. Og der kan jeg jo så lede mig hen på vores, vi har lavet sådan en grillpølse med kastanjer også. Og så er der jo selvfølgelig også ristet kastanjer på vores plade. Hvad når I lukker hele området af? Hvad så med folk, der vil igennem med bilen, og hvad med parkeringen? Der er fine anvisninger både til parkering og til, man kan stadigvæk køre gennem hovedgaden her op til, til parkeringspladsen, som ligger oppe bag ved dig. Og så er der også parkeringspladser i udkanten af byen, så der er masser af plads til biler. Hvornår er det? Det er søndag den 15. og det hele starter kl. 11. Og det er den oktober, ikke? Jo, i 10. 15. i 10. Ja. TV Vestjylland. Lokal TV med indhold.
tvvestjylland.dk. TV for alle. TV Vestjylland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt. Lotte Risholdt skriver selv sine sange, men hun synger også mange af de gode gamle slagere. En udenlandsk. Okay. Så tager vi en helt vild en. En med fod i. Og jeg elsker den her, fordi det der er Jens Runge. Han netop får lov til at udfolde sit talent. Ja. 61-årig talent. Nu igen. Så læg mærke til gitaren. Okay. Her. Og hvor hurtigt han flytter sig. Spændende. Nu skal hun ikke tage sig. Have I told you? Have I told you? Have I told you lately that I love you? Have I told you lately that I love you? Could I tell you once again somehow? Told you lately how I miss you. When the stars are shining in the sky, have I told you by the nights alone when you're up with me? Well, darling, I'm telling you now. Ja. Tak for nu. Og lige over.